Ja. Hej, klokken er nu 13:15. Og det er mandag eftermiddag. Og i dag der har vi fået lavet et rimelig godt stykke af vores synopsis. Vi halvdelen, ikke? Ja, og Jo. så har vi lavet dataspørgsmålene i hvert fald, og Forklaringsspørgsmål. Og så er vi kommet lidt ind under vurderingsspørgsmål. ja, også. og så har vi fået sendt nogle spørgsmål ud til nogen, vi skulle have et interview med, og dem har vi så også fået svar tilbage på. Så det har vi fået skrevet ind, og Vi skal stadigvæk lave produktet efter skole. ja, det gør vi nu her efter skole. Og samarbejdet i dag, det har været sådan rimelig godt. Ja, vi har også fået fordelt arbejde. Og vi får sådan snakket fint, og sådan, vi bliver ikke uenige om tingene, men vi sådan bare snakker om det og finder ud af det. Og hvis for eksempel der var de der 10 spørgsmål, dataspørgsmål, så deler vi det op halvvejs. Ja, vi får sådan lavet lige meget og får, ja. Ja.